Hvad sker der? Så bliver det søndag, og i dag skal vi game. Jeg har fået besøg af gaming med Kasper, og vi skal spille tvekamp med danske YouTuber. Hej, hej Mikael. Ja, Kasper han spiller med Marcus HD, og jeg har nappet fuldt der. Er du klar, mester? Jeg er født klar. Come on, man. Round 1. Fight. Nå, fucking, så er det blevet tid. Er jeg klar, boys? Det er sygt drejerøv. Finish him! Ted. Outstanding. Hvad så? Kan du holde til det, master? Det var begyndt at hælde det der. Ja, ja, du snakker, man. Det er skills der. Round 2. Fight! Nu vil jeg lige spise færdig. Og forsigt! Hold kæft, man. Det er for godt, man. Finish him! Det er f***ing sygt, Ted. Brutality. Hvad er der gang i? Han var sgu da overhovedet klar, man. Der var blevet sagt fight. Jamen, du kan sgu da se, han står og æder en burger, ikke? Han skulle sgu da ikke spise, når vi slås, man. Come on. Jamen, det er sgu da fude. Hvad har du tænkt dig, man? Final round. Fight. Ted, hvad er det her? Combo whore. Drejerøv. Den blev godt nok stor. Holy shit. Rimelig syg combo alligevel. Tillykke med sejren. Tror du, at Fute kunne finde på at spise Marcus? Ah, det ved jeg sgu ikke. Det er rimelig solidt måltid. Selv for Fute. Jeg har igen. Hvis du kan lide videoen, så kan du smide et like. Og hvis du vil følge med i, hvad der mere sker, så kan du lige subscribe til min kanal. Vi ses der.